område, samme sundhedssektor, og der bliver bare løbet for stærkt. Og derfor er vi jo heller ikke bange for i SF at sige, at der skal flere penge til. Vi siger noget af det, som alle er bange for at sige. Vi vil gerne sætte skatten en lille smule op, fordi vi tror, at vi godt kan gøre det bedre i den offentlige sektor. Tag noget foder fra det erhvervsliv. Nej, men jeg vil jo blandt andet skrue noget af det tilbage, du har lavet. Ja, dyre biler. Jeg anerkender jo, at Liberal Alliance i den grad har vundet den her regering. De har lykkes med at sætte registreringsafgiften ned. De har fjernet skatten på arvinger. De har lykkes med meget af det, som i virkeligheden betyder, at vi mangler penge til fællesskab. Og som jo derfor også gør det lidt svært at tro på, at Venstre nu, efter et valg, vi kunne få ting, altså efter, at der blev skrevet... Jamen, Ellemann Jensen, værsgo. Det har vi jo